Præcis 5 år og 7 dage siden jeg sidst har stået op på en scene. Og så kommer man op og ser det her første nyhedsudsendelse. Og jeg ved godt, egentlig skal man kun spille en, men
Er det okay, hvis vi spiller en mere? Tusind tak. Someone you cannot reject.